Hej med dig. Onkel Ejner. Så blev man sgu husejer, hva? Hej Amanda. Hej Anna. Skal vi kigge på det? Yes, super. Perfekt til børneværelset. Gasfyr, perfekt. Alle skifter til vindmøller og varmepumpe. Gassen, den slipper aldrig op. Er det ikke et oliefyr? Ha, iskold. Det bliver jeg glad for til sommer. Det trækker virkelig meget ved vinduet. Godkendt. Nye hus, de er alt for tæt. Der skal være luftcirkulation. Perfekt. Perfekt. Kommer I?